I dag har vi haft et seminar, sådan en lille konference om tilgængelighed og det begreb, der hedder universel design, hvor vi diskuterer muligheder og potentialer for at udvikle vores bygningsreglement til at blive noget mere sådan håndgribeligt, men også inspirerende for sådan den brede byggebranche. Det handler jo om vi kan udfordre bygningsreglementet på alt, hvad der handler om tilgængelighed, kan man sige. Ikke? Og vi har fået mange forskellige vinkler på det. Nu kommer jeg fra den del af det, som arbejder med udearealerne. Og man kan sige, at vi skelner jo sådan ofte mellem, hvad der sker inden for bygningerne og hvad der sker udenfor. Og uden for bygningerne, der har vi nogle særlige udfordringer omkring tilgængelighed, som handler om, at det er ikke så tydeligt, hvad det egentlig er, der gælder. At man nogle gange forsømmer og ligesom selv danser sin egen holdning først, hvad man jo egentlig burde. Så jeg synes, området er lidt præget af forvirring. Vi har meget lidt bevægelsesmulighed for at lave nogle andre løsninger, nogle ting kreativt, som også var en af tankerne bag det her forum i dag. Hvor jeg godt kunne tænke mig, at det blev mere funktionsbaseret, altså hvor man sagde, jamen I skal opnå de og de løsninger inden for de og de muligheder. Og hvis I gør det, så kigger vi på det med åbne øjne, og så siger vi, der går det ikke, men der går det, og det er en rigtig god løsning. Og det tror jeg vil skabe meget mere større kreativitet og få os til at tænke os om endnu en gang. Altså, det er ikke fordi, der ikke må være nogle restriktioner eller nogle krav. De skal bare være tænkt ud fra den kontekst, hvor de behandles i. Jeg tror, at en af de store barrierer for ikke at blive for konkret, er at stadigvæk at få de forskellige parter til at forstå hinandens verdener. Det er jo et eviggyldigt udfordring i vores samfund at kunne arbejde på tværs mellem forskellige sektorer og forskellige fagområder og faggrupper. Og det er det også i det her tilfælde. Så en øget dialog og et øget samarbejdsforum eller platform for samarbejde, det tror jeg i høj grad, det skal til. Og på den måde så får man åbnet øjnene for hinandens udfordringer, og på den måde kan man også bedre agere på det lange bane.